På Nørrebro i København ligger Center for Konfliktløsning. Her arbejder de ansatte som mæglere i konflikter på arbejdspladser, i organisationer og mellem private. En anden af centrets funktioner er at udbrede kendskabet til konfliktarbejde, som i fremtiden vil komme til at spille en stadig vigtigere rolle i et samfund, der hele tiden forandrer sig, og hvor den enkelte får mere ansvar. Når vi er i forandringsperioder, så er der også større mulighed, eller risiko, hvis man vil se sådan på det, for konflikter. Og derfor skal vi i langt højere grad end tidligere interessere os for, at vi alle sammen bliver bedre og dygtigere til at håndtere de konflikter, vi har med hinanden. Fordi de her typer konflikter, vi taler om nu, kan vi ikke overlade til chefen, til autoriteten, til myndighederne. Find sammen 2 og 2, og stille jer ned, så får I næste instruks. Interessen for at lære at takle hverdagens konflikter i privatlivet og på arbejdspladsen er stigende. Her er det en gruppe kursister, der på 8 timer skal gennem konflikthåndteringens ABC. Til hverdag der har man jo mange konflikter, og det kan være familie, det kan være børn, det kan være på arbejdspladsen. Og jeg arbejder inden for social- og sundhedssektoren, og det har jo netop meget med mennesker at gøre. Og der vil jeg sige, at der opstår der rigtig mange konflikter, og det kan være ledelse. Det kan være de daglige samarbejdspartnere, kollegaer. Det kan som man også være pårørende. Så jeg forventer, at jeg får nogle redskaber til og kan klare de her små og store konflikter, der bliver i hverdagen. Men så find sammen med et par, hvor du ikke kender nogen af dem. Ja, det gik da ret smertefrit. Nu skal I stå sådan forholdsvis tæt på hinanden. Så tæt som hvis I sådan albuerne op mod den andens albuer, så tæt må I godt stå. Og så måske lidt afstand, ikke? Hvis der er for meget hvidløg, så må I godt lige lave afstand, ikke? Det er sådan i dag, når man arbejder i større virksomheder, så er der jo hverdagen er der en masse små konflikter og opgaver, som skal løses. Og så inden over på store konflikter, så håber jeg, at jeg kan få nogle værktøjer med, som jeg kan bruge i min hverdag. Vi skal nu, da I skal præsentere for hinanden. Og vi skal gøre det på en speciel måde. Den ene skal nemlig starte med at fortælle sin livshistorie. Jeg regner med, at man måske kan blive bedre til at acceptere forskelle ved andre personer. Det kan godt være lidt svært en gang imellem. Altså det, at mennesker er forskellige, det kan jo godt skabe konflikter. Jeg hedder Henrik. Jeg er født i 1982, så jeg er 24 år. Jeg har valgt at skifte branche af hensyn til både stress og arbejdsmiljø, som det var som slagter. I mellemtiden så er jeg blevet gift og har 3 børn. Og så har jeg gået i 9. klasse i en helt tredje skole. Jeg forventer at få nogle værktøjer med hjem, som jeg kan bruge både det daglige, personlige og fagligt til at løse nogle konflikter, som lever ind i. Det kan være nogle konflikter, hvor der er nogle meningsforskelle. Især konflikter, der bliver meget følelsesladet, hvor folk tager det meget personligt og føler det som personligt angreb, synes jeg kan være svære at håndtere. Efter de første indledende øvelser, hvor kursisterne lærer hinanden at kende, gælder det nu om at finde en fælles forståelse for, hvad en konflikt egentlig er. Center for Konfliktløsning arbejder med en definition, der beskriver konflikter som uoverensstemmelser, der indebærer spændinger i og mellem mennesker. Men det, at det er, der er noget, man er uenig om, det tror jeg gælder de flestes opfattelse, at konflikter har noget med at være uenige at gøre. Jeg tror, de fleste af os godt kan opleve, at vi har uenighed med andre mennesker, uden vi synes, der er en konflikt. Vi er simpelthen bare uenige. Vi ser simpelthen forskelligt på det. Altså, når du synes sådan, ja, nå, jamen, jeg ser sådan på det, og så snakker vi om det. Så er der 3. synspunkt og 4. synspunkt, uden at vi er uvenner eller har konflikt. Så vi har sådan en fornemmelse af, at der skal noget mere til, end vi er uenige. Det er derfor, jeg bruger nøgleordet spænding. Der skal ske noget mellem de folk, der nu er uenige. Hvis der opstår spænding imellem dem over en uoverensstemmelse, så er det vel der, vi kan begynde at sige, så er der faktisk konflikt. Den kan så være, i mild grad den kan være. Sag og relation er 2 nøglebegreber i konflikthåndtering. Det er kun muligt at løse en konflikt, hvis parterne gør noget ved både sagens kerne og forholdet imellem dem. Der er altid en sag, noget vi er uenige om i en konflikt, og sagen påvirker jo relationen, det der sker imellem os, det der sker i os. Og det kan være hjemme i familien, de helt dagligdags ting. Hvor skal tingene stå henne? Hvad har sin plads? Hvad er ordentlig oprydning? Hvilken farve skal gardinerne have? Det kan man være uenig om. Det er sagen. Men meget ofte er det ikke kun det, en konflikt drejer sig om. Konflikten kan også dreje sig om, det er typisk dig, at du vil bestemme hele tiden. Så er det pludselig ikke sagen, jeg forholder mig til mere. Så gør det noget ved relationen. Og sagen ændrer sig måske til, hvem skal bestemme. Hvis I bare kigger på overskrifterne, så kan I jo næsten, I kan bare tænke på eget liv. I kan vel godt komme i tanke om situationer, der har sådan
har stille og roligt eller voldsomt har bevæget sig derop, og vi kender vel alle sammen til konflikter, der faktisk ender med en polarisering. Man går hver til sit. Henrik Rossager er ved at gennemgå den såkaldte konflikttrappe. Det er en model, der viser, hvordan konflikter kan eskalere destruktivt. Når man kender de enkelte trin på trappen, har man bedre mulighed for at stoppe op og overveje, om man kan gøre noget, som er med til at trappe konflikten ned igen. Der findes forskellige udgaver af konflikttrappen. Center for Konfliktløsning bruger 7 trin til at beskrive, hvordan en konflikt typisk vil trappes op på en destruktiv måde. Der er ikke 2 konflikter, der er ens. Der er masser af konflikter, der minder om hinanden. Der er masser af konfliktsituationer, der minder om hinanden. Og derfor kan man, som i alt muligt andet her, lige godt tale om nogle mønstre. Man kan sagtens tale om nogle mønstre for, hvordan konflikter har det med at optrappe sig, som ser ud til at være noget nær universelt. Sådan enkelt fortalt kan man sige, at der er vel 2 måder at eskalere en konflikt på. Man kan enten gøre det sådan meget konfronterende, og så kan man gøre det sådan mere skjult, altså konfliktsky, kunne man kalde det. Og begge måder kan ende med en voldsom eskalering. Det, vi beder om, det er sætte jer sammen 2 og 2, og så lige få fortalt hinanden om en situation, I har stået i, hvor I selv har oplevet, at I er kommet godt op af konflikttrappen. At jeg var meget tæt på at gå med mig og droppe ud af studiet, og fandme også være lige meget det hele. Og der var en konstitueret afdelingsleder, og han fik mig placeret på en pedestal, som om jeg var konsulent, og jeg slet ikke var ham, det han forstod. Som egentlig det også er lidt vanskeligt. Fordi et eller andet sted, han bor sammen med, har jo også en rolle, som ikke... Det kinesiske skrifttegn for krise består af 2 tegn. Det ene betyder fare, det andet mulighed. Konflikter har den samme dobbelthed. De kan både være ødelæggende for forholdet mellem mennesker, men de kan også åbne nye muligheder. Hvis vi tager den ødelæggende først, for eksempel, den tror jeg, vi alle sammen kender. Det er der, hvor et eller andet uoverensstemmelse mellem 2 mennesker, for eksempel, bliver af begge eller den ene, til at starte med, håndteret på en sådan måde, at den ikke bliver løst. Tværtimod bliver konflikten optrappet eller eskaleret. Og hvis først eskaleringen eller optrappningen kører sin skæve gang, kunne man sige, så kan vi jo nogle gange opleve, at konflikter kan blive så altødelæggende, at en tilsyneladende lille ting eskalerer til, at det bliver rigtig mange ting imellem de 2 mennesker hen over tid. Og det er typisk folk, der kender hinanden på en arbejdsplads, i en familie, naboer. Så kan man tale om, at 2 mennesker, lad os sige, at du og jeg har noget, vi bliver uenige om. Og vi er virkelig uenige. Men at vi går, hvad skal man sige, vi konstaterer, at vi er uenige. Det kan også godt være, at vi bliver irriteret over, at det, der irriterer, den anden ikke mener det samme som mig. Men så får vi taklet eller håndteret den på den måde, at vi går ind og bliver, hvad skal man sige, fælles nysgerrige. Og så går vi sammen ind og undersøger, sagen, selve uenigheden. Men det fordrer jo, at relationen imellem os er god og intakt. Og nøgleordet her, det er vel dialog. Formålet med dialog er jo ikke nødvendigvis at blive enige. Formålet med dialog er jo at søge gensidig forståelse hos hinanden. Fordi gennem forståelsen kan vi bedre acceptere, at vi ikke er enige. Og I får en lille nem opgave nu, eller I får en opgave nu. Så gå ud på...